Yes, jamen velkommen til. I den video her, der er 3 fisketure, der er slået sammen. Det var 3 svære ture i sommerferie, så jeg tror selv lige, der var indhold nok til at lave 3 separat video. Men kan I lide den video her, så må I jo helvede skal abonnere på kanalen. Det er jo skønt at se, at der er nogen, der følger med, ikke? Og ellers så lad os ikke knække mig ikke til andre, der skal afsted. Ses! Ja da. Den smækkede simpelthen til med det samme den landede. Ja tak. Det var dejligt. Han har da dælme også skulle kæmpes for. Hold så op. Jamen, den er også bedre, den kan han sætte med tage med han. Ellers skal vi jo gå ved den gamle. Ja, så fuldstændig der ved så let med hende. Nej, så. Ja da. Ja. Ja, de er svårstået. Men de er der. Ja tak. Endnu en på 0,36. Han behøver så heller at blive med en. Ja da. Det var en. Der, den smed så.
Ja da. Jamen skulle bare have en i sky igen. Ellers så er dagens største. Det var jo nok ikke helt tosset i går out, så lige lavet en stang til noget passiv libralurs, for det er da det eneste, vi har fået til at fungere i dag. Og så lige en dejlig 0,36 fattig deworm. Så kører. Men jeg kan se, at gummiorm eller libra, den hænger jo af fløsand, så om den her den skal røges en tog, det må tiden vise. Men den fik i hvert fald masser af tæk til at sluge, så vi må bare holde den lige så forsigtigt. Det er jo heldigvis krog med modhage, men det er jo krog, der er ekstremt små. Ja tak. Det var sat med en af de lidt bager. Det er da ved at være alle dem tre først til sammen i størrelse. Det var det lækker. Det er en rigtig god størrelse. Det var da en rigtig grov størrelse af en i til.